Tøjbutikken hos Hanne åbnede i 1992 og har lige siden solgt tøj til kvinder i størrelse 42 til 56. Vi har et stort udvalg med alle de kendte mærker og nye trends, både til hverdag og fest og i alle prislag. Da vi har vores egen systue i butikken, tilbyder vi ofte vores kunder omforandring af tøjet, mens de venter. Velkommen i butikken. Vi står klar til at give dig en professionel og ærlig betjening. Hvorfor nøjes med mindre, når hos Hanne har det største udvalg?